tabre venner, og velkommen til endnu en episode af Kendte Blogger i Danmark. Jeg burde snart gøre noget ud af mig selv, og det her skæg får mig til at lige stine rosen mere og mere. Men nok om det, lad os komme i gang. Jeg fik da lige lovligt lukket en hel del ud sidste gang, så jeg tror, jeg vil køre stien lidt mere cool den her gang, og så starter vi lige med at tage en snak om Torben. Personligt kender jeg ikke Torben, men jeg skylder ham sgu en hel del for alle de mængde likes, jeg har fået over på min side. Han har delt mig en håndfuld gange. Det vil sige, en større blogger har gået ind på min side og tænkt, hold kæft, en navn mere end en håndfuld gange, og så delt mig. Det er fandme nice. Men egentlig så er det en meget ganske normal blog, han har. Altså på det seneste, der kan man vinde en lille giraf, hvis der var nogen, der skulle være interesseret i det. Og med al den mængde reklamer, han får på bloggen, så må man jo tro, at han er i god samarbejde med mange folk. Så tip-top for ham. Lad os køre ud i noget mere galskab og snakke om Mortens blog. Ja, den tog til at være okay. Jeg har i længere tid, inden jeg overhovedet begyndte at blogge eller blogge, for den sags skyld, troede jeg led af en eller anden psykisk sygdom. Men jeg tog fejl. Efter jeg fandt Mortens blog, indså jeg, at det kun er mig, som opfører sig som en eller anden undsluppet galning. Det gør han nemlig også. Det får mig til at føle, at jeg ikke er så alene mere. Jeg føler, der er sådan en kemi imellem os. Selvom vi egentlig ikke kender hinanden, men den er der. Altså, no homo. Men Morten, du skal bare klø på med det, du laver. Bliv endelig ved med at være psykopat. Fordi ikke kun jeg ved, men alle ved, at du er psykopat. Og det er derfor, vi elsker dig. Så er vi nået til min sidste patient i aften, som er ingen andre end Novo Pleco. En gruppe bestående af Albert og Anton. Eller i kort træk dobbelt A. To personer, ja, husk det. To personer er bedre end en, som jeg har rigtig meget respekt for. De kunne nemlig også lide den psykiske side af mig, eftersom de delte mig. Thank you. Men egentlig så styrer de også bare en ganske almindelig blog, hvor de har de crazy videoer der, man lægger ud som sædvanligt. Man har masser af giveaways, man har vlogs for eksempel. Og på det seneste, der kan du stemme på den sygeste burger, de har lavet. Udover al den succes, de har, udover al den talent, de har for alle de videoer, de laver, så den her burger bare faldt i mine øjne. Der er lavet et videoopslag om den for pokker. Jeg har lavet en lille boks her til jer. Gå ind og stemme på den for pokker. Jeg vil have den burger. Den har nachos, den har krydderdressing og fucking bacon. Du kan ikke vende ryggen til en god burger med bacon.